sådan en app eller spil, hvad man nu kalder det. Jeg har hentet, det hedder Falling Lady Gaga. Det er mega fedt, mand. Lady Gaga, hun falder så hurtigt med alt hendes flæsk. Det er kraftedeme godt, man ikke bliver forstyrret af sådan et her spil. Det gør? Jo. Det vil være skide irriterende. Ja. Ja. Det vil være mega irriterende. Ej, der stod jeg for en ko, altså. Hvem tror du? Ja, Jeg ved ikke. Hallo, hvem er det? Jeg har dræbt din mor. Hvorfor har du dræbt hende? Jeg tror sgu det er en, der tager gas på os. Ja, det må det være. Hvorfor dog? Det er der ingen, der gør det der. Nej, den er slået. Ja, det er en, der bare tager gas på os hele tiden. Ja. Lad os spille videre. Ja. Det er samme nummer igen. Ja. Mor ligger uden for døren. Ja, det er et godt spil. Hvor er du henne? Hvad var det, han sagde? At min mor lå uden for vinduet? Ja, jeg tror hun lå lige uden for vinduet. Lad os lige se. Ja. Så må... Jeg tænker, vi skal sgu da løbe ud herfra, ned i vores kælder. Ja, lad os løbe ned i kælderen. Ja, så vi kan komme væk fra den... Psykopat. Skal vi ikke bare lige sætte os lidt og så spille videre selvfølgelig? Lad os gå hen og sætte os. Det er bare gå på. Kom med. Se hvem det er.
Hvad? Han er væk. Fuck han henne?